Drømmer du om at komme ud og opleve verden? Er du mellem 15 og 18 år? Så tjek det her ud. Med Rotary-udveksling får du mulighed for at lære et helt nyt sprog, bo ved lokale familier og få oplevelser, du aldrig havde turde drømme om. Jeg var selv i Brasilien i år 2014-2015 mellem 1. og 2. G, og det var det bedste år i mit liv. Her boede jeg ved 3 lokale familier, hvilket gjorde, at jeg fik mulighed for at lære den brasilianske kultur endnu bedre. Mit udvekslingsår har helt sikkert gjort mig mere selvstændig og givet mig mod på at rejse ud i verden og besøge de venner, jeg har fået fra rundt omkring. Så hvis personlig udvikling og fantastiske oplevelser er lige noget for dig, så send en ansøgning til Rotary.